Goddag og velkommen til Hvorfor er politik så kedelig? I dag har vi en gæst med i studiet. Hans navn er Sarik Sopkuf. Han kommer oprindeligt fra Tyrkiet. Han er spidskandidat for Socialdemokraterne og formand for Børne- og Undervisningsudvalget. Så velkommen til Sarik Sopkuf. Tak for det. Tak for invitationen. Godt, du kunne komme i dag. Ja, og velkommen. Tak. Vi har jo nogle spørgsmål omkring politik. Det første spørgsmål er, hvorfor er politik så kedeligt? Politik så kedeligt? Ja. Jeg synes faktisk ikke, at politik er så kedeligt. Det er fordi, vi synes nemlig, det er kedeligt. Det synes I? Ja. Jeg synes, at vi laver politik hver dag. Politik handler om at træffe valg. Og i vores hverdag, der træffer jeg jo valg hver eneste sekund. Og så har jeg så ment, at det var spændende selv at være med til at træffe det valg. Og derfor synes jeg faktisk ikke, at politik er kedelig. Nogle gange synes jeg, at vi politikere har en tendens til i byrådet, når vi debatterer et emne, at så kan det tage overhånd med diskussionerne. Det vil sige, at diskussionerne kan være langvarige, og man kører lidt i ring. Og så synes jeg, at det begynder at være lidt kedeligt at høre om samme emne, når politikere skal sige de samme ting flere gange. Hvad kunne man eventuelt gøre, så de unge synes, at politik er en lille smule sjovere? Jeg synes, at interessen skal komme indfra. Det at påvirke udefra og sige, nu skal hey, kom her og interessere dig for noget, det virker ikke. Jeg tænker, sådan noget der, det kommer i bølger. I 70'erne eller i 60'erne, der ved I jo, at vi havde en ungdomsoprør i det der 68-fænomen der. Der er sådan nogle bølger, hvor ungdommen interesserer sig mere eller mindre for politik. Så jeg er ikke den, der skal pådutte en interesse for unge mennesker. De kommer af sig selv. I dag er det politik, en anden årgang er det måske mere noget kulturel musik og noget andet. Så jeg tænker, at det skal vi lade de unge om og bestemme, om de vil interessere sig for politik eller ej. Men jeg har jo et stykke papir her, hvor der faktisk er bevist, at politik er, for at sige det mildt, røvkedeligt. Og det lyder sådan her. Lyskrydset på Næstvedvej fungerede efter forholdene tilfredsstillende. Der har dog været en del problemer med indsignering i selve lyskrydset, og samkøbt til øvrigt Næstvedvej. Der har også været en problem med cyklen, som kommer fra mellem brugerne, og som skal videre i cykelretning. Enten skal krydset vise mod færdes retning, eller også krydset krydse direkte over Næstvedvej. Det skulle være løst nu, der kan krydse vise fra mellem brugerne frem til lyskrydset, der Næstvedvej har belastet anlægsregnskab negativt. Og hvad forstår vi ved det? Altså, når jeg læser det op, så forstår jeg faktisk ikke særlig meget af det. Nej. Jeg har faktisk rejst problemet i byrådet. Regeringen og Folketinget har vedtaget, at vi skal digitalisere mere. Det betyder, at vi skal selvbetjene os selv mere via nettet, når vi skal henvende os til staten eller til kommunen. Der har jeg så sagt til vores embedsmænd, at det, når I unge mennesker for eksempel skal henvende jer til kommunen og skal have lavet en ansøgning for et eller andet, så skal det skema, som I læser, som I skal udfylde, det skal være forståeligt, det skal være lidt mere i jeres sprog, sådan så I kan forstå det. Sådan nogle ting, man måske kan gøre lettere forståeligt for de unge mennesker, og på den måde måske skabe deres interesse mere for politik. Fordi jeg synes i hvert fald selv, at det er en af grundene til, at jeg synes, det er kedeligt. Det er fordi, man forstår ikke, hvad det er, der står, eller hvad det er, man til sådan snakker om. Lige netop. Og det er det, der gør det, at unge mennesker siger, at jeg holder mig væk fra politik. Men her til sidst, hvorfor skal vi egentlig stemme på dig til kommunalvalget? I skal stemme på mig og Socialdemokratiet, fordi vi i vores valgkampagne har tre budskaber. Vi siger Ringsted, tryghed for alle. Vi siger Ringsted et stærkt fællesskab. Og vi siger Ringsted meget at være stolt af. Det er vores budskaber. Jeg er et rigtig godt produkt af et velfærdssamfund og et fællesskab. Mine forældres vilkår var ikke så store, men jeg fik en uddannelse i et fællesskab, hvor fællesskabet betalte til min uddannelse. Jeg er uddannet ingeniør og har et rigtig godt job nu. Jeg er ikke sikker på, at hvis skolesystemet for eksempel var, hvor man selv skulle betale, at jeg kunne have fået den uddannelse, som jeg har fået i dag. Og det samme muligheder vil jeg give vores andre borgere. Så stem på Socialdemokraterne, hvis vi styrker
tryg, fællesskabet, og vi, hvis vi vil have et trygt liv i Ringsted. Ja, jamen held og lykke. Tak for det, og tak for invitationen. Ja, tak fordi du ville komme. Selv tak. Ja, tak fordi du ville komme. Tak. Det var alt, hvad vi havde for den her gang i Hvorfor er politik så kedeligt? Tak fordi I kiggede med, og på gensyn.